Hej alle sammen. Rigtig hjertelig velkommen til Binding of Isaac Afterbirth, som er en DLC, jeg lige har købt for 3 dage siden, tror jeg. I guess. Kan I ikke huske det? 4 eller 3 dage siden. Det er i hvert fald ret nyt, jeg lige har købt det. Jeg tror, det er 3 dage siden. Så det her, det er en ny Binding of Isaac video, jeg har begyndt at lave. Og jeg vil faktisk ikke engang begynde at sige så meget. Jeg vil bare starte egentlig videoen. Jeg vil bare gerne i gang, fordi at det tænker jeg gerne vil. I guess. Men jeg ved ikke, om jeg fjerner mit webcam, fordi jeg kommer til nok at bruge hele den her skærm sådan her. Så jeg tænker, jeg lige gør sådan her. Jeg gør lige sådan her. Jeg vil sige, jeg lige cam her. Boom. Og så er det eneste, vi bare gør, jamen det er bare at spille det. Som I kan se, så har jeg en Windstrike med Azazel på minus 11. Og det var ikke særlig godt, men jeg har vundet 4 gange i hvert fald med ham. Så, og vi skal ikke have den på greed, vi skal have den på, når jeg skal over på den anden skærm. Sådan der. Jeg tror, vi tager den, jeg ved ikke helt, om jeg tager den på hard eller normal. Vi tager den sgu på hard. Vi vil gerne prøve noget hardcore, ikke? Så, men jeg har spillet så meget som Azazel på tiden, eller her på tiden, og det var faktisk meget, meget pinligt. Men og det har jeg kun gjort på grund af, at det er en lille smule nemmere at bare spyde ild og sådan noget der. Plus det også samtidig er, det er også nemmere samtidig også, at man kan flyve rundt og sådan noget der. Og by the way, eftersom det er en ny DLC, jamen så er der kommet nye ændringer til spillet. Der er kommet ekstremt mange items i, og der er kommet nye rum i, og der er kommet nye monstre med og sådan noget der. Så det er en ny udgave næsten af Binding of Isaac stort set. Og nye rum er der faktisk også kommet. Jeg tager også lige den der, inden den springer i luften. Det var så ikke fedt. Jeg kan lige se, at vi skal lige bruge en bombe, fordi til dem, der er helt nye til spillet her, så kan det klart anbefales det at spille, fordi at det er... Hvis I sidder og keder jer en virkelig, virkelig trist dag, eller hvis I nu bare gerne sidder og doner den af til et eller andet selve spil, så er det her klart det, jeg kan anbefale. Fordi Binding of Isaac er det fedeste ever. Oh, what the fuck? Okay, jeg havde så ikke lige set, der var en åbning der. Det var sådan lidt dumt. Der er også kommet nye piller, by the way, men igen, det er jo nye items, der er kommet. Wow, jeg begår selvmord hele tiden, mand. What the fuck? Er det virkelig det, jeg er ude i at næste dø af? Jeg har et fucking liv tilbage, guys and girls and gentlemen, så fuck dem nu så med. Der er lige et liv der, jeg gerne vil have. Okay, nej, det kan jeg selvfølgelig ikke bruge. Klart. Boom, turbombe også, og sådan noget der, yes. Nu er det ikke lige frem det fedeste tidspunkt, hvor jeg skal miste en noget liv på. Fordi det er fuck. Please! Altså, hvad er der med, jeg ved ikke, skal jeg gå derhen? Det gør vi sgu. Ja, selvfølgelig, of course. Har ingen penge eller noget som helst. Har ingen bomber, så jeg kan ikke engang få pengene udbetalt. Wow. Ej, nej. Okay, der var en nøgle til gengæld, men det kan jeg godt til bruge. Men jeg vil gerne bruge noget liv, for ellers er jeg ved at dø. Oh god, jeg dør, guys. Jeg dør. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad der er med mig lige nu. Hvis jeg ikke havde det der fucking... lige nu, så er jeg bare... Oh my god, altså. Altså, please. Kom med noget liv. Oh my. Nej. Det går bare ikke, det her. Jeg har ikke fået en eneste for... Nej, jeg dør, guys. Hvad fanden er det, jeg laver? Jeg dør. Altså, jeg kan ikke sige andet end mere clear, altså, jeg kan ikke, altså, det, ej, nej. Jeg ved, by the way, ikke hvor lang tid de her episoder var, det er sådan lidt forskelligt, hvor hurtigt jeg gør det og sådan noget der. Til gengæld så håber jeg selvfølgelig, inderst inden jeg selvfølgelig bliver random, men ellers så plejer de at komme op til en 40 minutters tid, det kan jeg altid lige se. Wow, jeg har ikke engang været helt i lortet igennem endnu, oh my. Det bliver noget lort, det her. Hvad fanden, der også en her? Hvad gør den? Nå. Det koster åbenbart penge for at bruge den. Okay, fedt. Okay, det er... Piss.
Kan vi... Det går godt. Okay. Kan vi lige... Det kan vi godt. Okay. Gør det lige igen. Bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Altså, please. Please. Noget... virkelig, virkelig godt liv. Eller et eller andet. Bare... Det ved jeg ikke. Altså... Noget fedt kunne være fucking nice. Måske bare nogle, ja, altså nøgler, eller ikke nøgler, men sådan noget som, det ved jeg ikke. Pff. Altså sådan noget som, hvad fanden er det hedder? Jo, mønter og sådan noget der, det er fint. Hvis jeg lige kan få en til, så kunne det være nice. Please. Ja, tak. En, så har vi råd til en bombe. Og så et sted, hvor vi kan i hvert fald få noget mere liv, i hvert fald, hvis vi er heldige. Nu tænker jeg, jamen ikke kan du være sådan sikker på, at du kan få noget liv. Det er fordi, der er noget, der hedder sorte hjerter. Der er noget, der hedder røde hjerter, som jeg ikke kan samle op, på grund af, at Cecil, de er, han bruger tre røde, eller, tro, eller tre grå hjerter. Eller sorte hjerter er det mere. Og i hvert fald ifølge det her spil. Og så er der noget, der hedder blå hjerter. Og blå hjerter, de er ekstremt gode at have. Fordi det er nemlig det, vi kan bruge som... backup, hvis man kan sige det sådan. Og nu skal vi lige være helt sikre på, at vi får det rigtige item her, så vi ikke lige pludselig køber noget forkert. Og vi bruger den der. Et styk. Og hjerte. Lige der. Flækken. Sådan der. Bum. Vi kunne være heldige, at der måske bare er to hjerter, men så heldige er vi selvfølgelig aldrig nok. Jeg håber selvfølgelig inderst inde på et eller andet tidspunkt, at jeg bliver overpowered, fordi jeg har faktisk været ekstrem overpowered det seneste par gange, efter jeg faktisk har optaget. Og hvis I faktisk føler, at jeg er interesseret i det. Oh, nej, den der, den har en anden farve. Jeg vil sige, den er fuldstændig badass, den der. Wow, jeg skader extreme much. Hvad fanden skete der for det? Oh, nøgler. Ikke nøgler, what the fuck. Ej, lad være, hvad? Okay, der er faktisk et rum mere, kan jeg se. Det går vi også lige ind i, fordi vi ved aldrig, hvad fanden de her steder, de kan finde på at være. Er der et, jeg ved faktisk ikke, jeg ved ikke helt til dem, der faktisk har spillet det her spil her. De grå nøgle, eller de grå, hvad hedder det, mønter der, de kan faktisk være ekstremt gode, men er ekstremt nederen også, fordi de kan faktisk godt være ok at faktisk få højere penge, men de kan også tage penge fra dig. Så prøver vi lige, okay, den var faktisk god. Så det var fint nok, så jeg ved ikke helt, om den giver bonus, men det tror jeg, det lidt, det gør. Men altså, hvis I er interesseret i at se de næste episoder, som jeg har lavet også, jamen så kan det klart anbefales, fordi jeg har været ekstrem overpowered de seneste par gange, efter jeg har spillet det spil, og det er sindssygt, hvor heldig jeg har været. Og hvis jeg bare kan få noget mere liv eller noget mere deathmatch, kunne det være fucking fedt. Noget sort i hjert? Ja, det siger jeg da. Nu starter vi som standard. Læg mærke til, at jeg har det samme sorte, eller hashtag, grå hjerte, som jeg faktisk startede med. Sådan. Så det er faktisk standard life, jeg faktisk har lige nu. Liv. Liv. Og okay, jeg tror lige, jeg fik røde hjerter ud af, jeg faktisk blev ramt af lynet. Skulle sige, what the fuck er lynet? Jeg er meget træt lige nu. Det er også derfor, jeg snakker fuldstændig lort lige nu i forhold til, hvad jeg plejer. Fordi jeg har virkelig, virkelig træt. Jeg ved ikke, jeg har været nok været ude i... Godt at være et stykke tid i dag, og derfor så har det bare taget ikke en masse energi for mig, så derfor så skal jeg lige vende mig til, at jeg faktisk sidder og så optager. Fordi, igen, jeg sad og tænkte, jeg kan så godt optage noget til jer, fordi jeg tænkte, okay, hvad er der for et spil, jeg faktisk har begyndt at købe, eller faktisk har begyndt at spille igen her på det sidste. På grund af, at det her spil, det er bare så fucking fedt. Fordi, der er så mange ting, og det er faktisk ikke de samme ting, det kommer ind imod, og selvfølgelig er det det samme shit, du kommer op imod. Det kan jeg godt lide at sige, når det faktisk er op i det her. Men altså det er ikke de samme rum og sådan noget der, og det er ikke de samme stort set, du kommer op imod, så det er fucking fedt. Det er også nye ting, der. Den der, den er også ny. Den skal også bare dø. Kan vi få noget mere liv, tænker jeg? Det kan vi ikke, nej. Okay, jamen det er bare fedt. Kan vi lige få 300? Sådan der. Jeg tænker, vi tager en... Det var så dumt, det der. Tears up, nice. Og så tager vi lige den her med.
tænker jeg, bare lige for en sikker skyld, og så skal vi lige holde øje med secret rooms. Jeg tror faktisk, der er en lige her. Boom. Og så, nå, nu kan vi selvfølgelig ikke gik ind. Så går vi lige ind. Boom, boom, boom. Men klart anbefaler sig at købe det her spil. Det er virkelig, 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 virkelig det værd. Det er det virkelig. Og selve, hvad hedder det, opgraderingen, eller selve DLC'en til det, den koster 77 kroner. Det er altså ikke, det er galt, det vil jeg ikke sige. Der er virkelig, altså det er virkelig, hvis du tænker på, at det er et spil, man bliver ved med at spille, skal I tænke på. Og det er altså ikke det samme ting, man kommer ind igennem. Så det er virkelig, virkelig det værd. Det kan klart anbefales, og jeg kan ikke sige det mere tydeligt, at det kan klart anbefales. Hvad fanden skal det være den der? Okay, vi kan springe den væk. Wow, prøv at se, hvor mange edderkopper jeg har. Det er jo extreme. Fuck. Og det var en, der døde der. What the altså, det er jo, jeg er overpowered allerede, kan jeg allerede godt fortælle jer. Jeg er faktisk allerede overpowered. Det er helt sindssygt, hvor godt det faktisk sker af Lucky, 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 Lucky. For hver gang jeg faktisk sidder og optager det her spil, det er helt sindssygt. Hvor eksen, hvor glad, hvor hardcore, hvor li... Okay, måske... Okay, måske også lige overkanten. Men altså det er nice. Jeg er lidt overvejet på derind, måske bare lige for at friste, hvad det er for nogle ting, jeg kan få herinde. Det kan jo være, at jeg måske... Åh, oh, det var faktisk lige det værd. Kan vi få noget mere? Altså, vi får også venner ud af det, så det er jo... Det kan klart anbefales også. Den der, den kan kun dø, når jeg selvfølgelig åbner den sådan der. Kan vi lige... sådan der. Var det det? Det var det så bønd. Boom. Out. Og så tror jeg faktisk, vi skal, nej, det gik past, det er ikke den vej her. Jeg prøver altså lige lykken med at prøve den der spændingsdims, vi har lige har låst op for, inden for det der secret room. Bare lige for at se, hvad det er for nogle ting, vi kan måske få. What do you want to do today? Kan de pointer? Jeg ved ikke, kan de her minder? Okay, så får vi også lige den som det sidste. Tears like what? Well, that not coming off. Tears like burning. Hvad er bedst? Er de lige gode? Altså, det ved jeg ikke. Nå, okay, nu tager jeg bare den her, fordi den er ny nemlig, så fuck det. Så nu går vi hen, nakker dem. Jeg kan allerede se, at jeg har brugt ekstremt lang tid allerede på det her. Men det er det værd, fordi det er fucking fedt. Bare en magt, der bare ikke er blevet ramt af ham der. I måske, hvis der ikke er noget lyd på, men det er på grund af, at selve det her med lyd og sådan noget der i det her spil, det er ekstremt højt. Og derfor så kan jeg ikke rigtig tage hensyn til, hvordan jeg har lavet den på ledes, om det er, hvor højt det er og sådan noget der. Fordi nogle gange, så kan det altså bare være højt. Så starter vi som tredje. Ej, det bliver noget lort. Det magte jeg sgu ikke. Jeg kunne godt overveje det, men det gider simpelthen ikke at dø. Det magte jeg ikke. Og hvis jeg dør nu, det er bare nederen. Fordi vi er sådan set ikke rigtig færdige. Selvom jeg godt kan se alle de wave der endnu og sådan noget der. Det kommer jeg nok ikke rigtig til at overleve, fordi det ja. Jeg har vundet mors hjerte par gange med assassin, eller ja. Så derfor så kan det ikke rigtig betale sig for mig og trollbomb. Så derfor så kan det ikke rigtig betale sig for mig og gøre andre ting. Det er det også et lille rum. Jeg hader de nye rum her faktisk. Det er lige kompakt nok i forhold til alle andre steder, hvor man kan være. Men jamen, det er fint ikke. Boom. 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 Okay, det gik stærkt. Nå, så går vi da også lige herind. Hvad skal vi vælge her? Det gør også godt sådan der. Men ja, jeg har lige været ude i dag. Sammen med nogle venner og sådan noget der. Min ven, eller
Min, altså, min bro for life, kan man godt kalde det, ikke? Og så hans kæreste samtidig. Det er virkelig vigtigt, der er en fornøjelse. Det er altid en fornøjelse at hænge ud med jer. Det er det kraftedeme. Det er fucker fedt. Nu skal de se, er det den her babyskal? Det er det sgu da. Ja, kan vi lige få det fra den her? Daddy's love. Og det vil sige, det er benet, der kommer ned her. Det er derfor, der er en, den der skygge med. Jeg ved ikke, om I kan se den, men der er den der skygge der ved siden af. Det vil sige, nogle gange så kan jeg altså godt lige få fat i den der. Grim fod alligevel, må jeg indrømme. Så, ja, gik en. Det var også sådan her. Bum. Klask. Men det er altid en fornøjelse at være sammen med, med jer, guys. Det er det kraftedeme. Jeg to er perfect. Fordi I er så fucking awesome. Det er altså ikke de front, der fedeste bliver ramt af. Ej, okay. Af alle steder, hvor jeg kunne stå, ja, men så kan du selvfølgelig bare stå over alt, og så dø langsomt. Kraften dumt. Godt, lad os se. Der var jeg. Bum. Bum, bum. Bum, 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 bum. Jeg ved ikke, hvad den her gør, men den har bare givet noget godt. Hvorfor er det, jeg så min tidligere hvad hedder det, episode og sådan noget der for det her spil her. Så tænkte jeg, hvorfor fuck er det, jeg prøver den der pille der. Jeg fik hvad? Lemon fuck der ekstremt mange gange. Mommies tårnøje. Jeg ved faktisk ikke, om den er god. Det gør vi sgu bare. Vi tager den sgu bare. Ej, okay. Hvad i fuck var det der? Du må godt lige dø. Det må du også. Og det må du faktisk også. Nu skal vi se, var der noget her, der blev... Må det give noget godt af en svamp? Ja, helt sikkert. Jeg ved faktisk ikke... Jeg tror faktisk, svampene, de faktisk er gode nok. Wow! Det gik stærkt, det der. Holy shit, det kunne mærkes alle mulige mærkelige steder fra. Må du da lige give mig 2 sekunder, fordi nu skal jeg lige nok den der ven der. Wow, det er ekstremt overpowered lige nu. Det er ekstremt. Det er sindssygt, hvor lille jeg blev nu også. What the fuck skete der for det? Nå, vi går ned. Vi går længere ned. Det er det, vi gør. Yes. Yes. Man må se alle de edderkopper, jeg også har, mand. Og jeg hader sorte rum. Det værste. Jeg kan ikke se fløjtende fucker skid, altså. Det er sindssygt. Hvad er det her? Det skal også lige fat i. Kan vi lige... Prøv at se, jeg behøver ikke at gøre noget, jo. Det er lige så snart, de prøver at angribe mig, jamen så kommer far og angriber dem med en grimme fod, der ligner faktisk en abefod. Sådan lidt mærkeligt. Men det gør det, simpelthen. Men prøv at se, hvor sindssygt det er, altså... Jeg er jo over fucking powered right fucking now. Og yes, I'm good at it. Fordi jeg hader dem der, mand. De kommer med deres fucking lorteboner der og prøver at nakke en. Nå! Okay, jeg har så ikke lige set mors hænder være dernede også samtidig. Altså, sindssygt er det lige. Og jeg er et liv, kan jeg se. Det er ikke lige frem til fedeste at dø af. Næsten. Er vi nu derinde igen? Hvad? Hvad fuck er det? Wow. Okay. Guys. Så I det der? Jeg har nogensinde set noget mærkeligt. Please, jeg må ikke dø herved. Oh god. Please, giv mig et liv! Ej, til multiplayer. Lad mig prøve at sætte det der shit. I'm by the dub, seriøst, ja. Yeah. Wow! Shit! Det er noget af et sted, må jeg indrømme alligevel, for bare 3 lorte, der kommer rundt her. Bogstaveligt talt. Yes! Hvad? Plop? I må undskylde... det er den der. Okay, fint nok. Er der noget liv herinde? Yes, det er der nemlig. Vi skal have en masse life. Boom. Og så skal vi også lige have et ekstra life her. Fordi så har vi nemlig også det. Så det er fint. Vi skal se, er der et sted med... Ja, yeah, jeg kan ikke se en fedt, fløj, fedt, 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 skid. Okay, fedt.
Det var nyt. Godt sproget. Det måske hvis jeg er lidt noob til alle de forskellige ting her, men der er igen, det er nye items og sådan noget der, så jeg skal lige finde ud af, hvad fanden alle de andre ting gør og sådan noget der. Prøv at se, hvor overpowered jeg er. Jeg kan ikke sige det nok. Det er jo fucking crazy. Altså, what the fuck, altså. Nå, det var en edderkop, der var der. Okay, den er så ikke set. Hvor er det latterligt. Hvor er det seriøst. Det er så latterligt, hvor overpowered jeg allerede er. Det er bare ikke særlig fedt, når man går op mod den her boss her. Okay, det var bare lige smak og klare det der. Bum. Nej. Godt, nu er vi snart ved mors ende. Lød dumt. Men snart er vi inde i mor, faktisk. For at være helt ærlig. Good. Det var fandme også på tid, vi fik noget bump. Bum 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 bum. Wow. Så happy shit er altså ikke ligefrem det fedeste er op mod mig, det må jeg indrømme, det er ikke. Og mønter har jeg faktisk nok af, men det er altid godt med nogle flere til gengæld. Godt, det er simpelthen for nok af penge. Blup. Dø. Please noget godt. Ja, ja, det er fint nok. Det gør jeg også lige sådan her. Au. Jeg glæder mig ikke til at komme længere ned i mor og sådan noget der, fordi så kommer det til at være rigtig, rigtig, rigtig svært. Skal jeg bruge... Ja, det gør vi sgu bare, fordi jeg har masser af nøgler. Goobies hit! I ved ikke, hvor overpowered jeg allerede er lige nu, allerede som jeg var i forvejen. Men nu er jeg endnu mere fucking overpowered. Jeg er... Fucking overpowered, dudes and fucking gentlemen and fucking girls and fucking hvad fanden jeg skulle til at sige. Hvad er det her? Pop pop i stedet for poppy pop. Det er jo sindssygt for overpowered jeg right at fucking now is. Ikke nok med jeg er edderkopper, men nu har jeg fandme også fucking flowers memory. Og jeg kan lige gøre det igen. Så det, der får jeg lige tre med mig også samtidig, så det er altså rigtig, rigtig nice der. Jeg tror, vi går ned i den her, fordi vi skal lige se, hvad fanden der er nu. Åh, vi kan være heldige. Åh, der var ikke en skid her. Åh, det var ikke lige frem det fedeste, det der. Det var lige et fucking hjertemester der. Jamen, hvor er det sindssygt, altså. Det er extreme, hvor fucking... Lucky, I'm fucking rude. Det mener du ikke. I'm lucky. I'm so fucking lucky. Og han der, hvad fanden kan han gøre, altså? He cannot do shit with me. Bum bum. Går vi igennem her. Gør også lige sådan her, så vi får noget gobi i hovedet. Hvad gør den? Altså, jeg udskiftede faktisk lige rottehovedet. Jamen, det er en kat. Ja, men det ligner altså et fucking rotte, ikke også? Så nu stopper jeg lige, ikke? Oh, fuck, der er mange af mine venner, der er edderkopper her. Er du sindssyg, mand? Er du da helt sneakers? Nok også lige den der. Er der noget, der er åbnet her? Nej, vi har stadig venner på besøg, kan jeg se. Wow, vi har også fandme også nogen her. Nej, det er vores venner. Jeg kan ikke se forskel, det er nok noget lort. Hvad åbner alt det her, eller hvad gjorde det, eller er det bare at se nederen? Fuck, der er mange edderkopper, det er sindssygt. De har jo ingen chance jo. Godt, vi skal lige se, hvad der ellers er, fordi jeg skal lige prøve at se, hvad den her sådan, lille ting, jeg kan gøre med. Der er ikke noget her, okay. Ej, okay, what the f... Altså... Og det bliver den bare ved med, okay.
Jeg vil indrømme, at det nok ikke ligefrem den fedeste item. Så derfor tager jeg altså lige Goobies hoved igen. Fordi det gør jeg. Det er det, jeg gør. I fucking gonna do that. Jamen, behold den! Nej, det gør jeg ikke. Hvem fuck det nu end er, så bliver ved med at sige mit navn. Eller noget. Godt, vi... Jeg ved ikke helt, altså nu har vi jo været derinde, så nu tænker jeg, at der kan nok ikke være to guldrum. Eller det skal man faktisk have nogen som sige, fordi det kan der faktisk godt. Så det er endnu mere dumt. Så nu får vi bare herind. Det gør vi nemlig. Nu er det mors. Wow, prøv at se, hun er næsten allerede fucking dead. Problemet er bare, at selve mine ting, der gør sådan, at min far også kommer ned, det kan godt gå hen og lige pludselig er lige en efterligning på på morens ben. Hvilket godt kan være en lille smule virkelig, virkelig irriterende. Men fuck nu det. Tag lige den der, så har vi i hvert fald tre at gøre godt med. Bum. Goodie. And there we go fucking deeper. Så hvis jeg dør nu, guys, så er det bare fucking nederen ærgerligt og grimt og kedeligt og dumt. Men sådan er det. Men de kan ikke rigtig gøre os noget. Prøv at se alt det lort, der er her. Prøv at overveje, hvis jeg bliver ved med at blive samlet. Prøv at se alt det lort, plus jeg lige gør sådan her også samtidig. Holy shit, jeg er jo cranklet med fucking everything. Altså, what the fuck? De kan ikke gøre noget. Jeg er fucking over fucking parrot. Jeg kan ikke sige det mere end fucking nerf. Og dør alt, og der er en, der er allerede død, og der er allerede mere, der er død, og vi får endnu mere... Jamen, jeg er meget, jeg er gør sådan her. Jeg ved ikke, om der er noget der. Jeg har ingen idé, altså det er svært at se, hvad for noget der er her, fordi det ligner altså, der er krydser i alle sammen. Gør vi det sådan her også. Noget HP op. Det er altså bare fedt der. Lækkert. Gør vi sådan her. Bum bum. Klask klask. Dead. Bum. Videre. Bum. Gør lige sådan der også. Yes. Channels up. Helt sikkert. Det er helt fint. Det er helt fint nok med. Der er noget sådan noget. Gør vi sådan her. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Klask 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 klask. Bum. Kirby. Eller Kirby, eller hvad fuck den hedder. Nej, hvad hedder den? Det kan ikke fandt det hedder. Det er dumt. Latterligt. Og mors klamme hænder kan heller ikke gøre mig noget. De dør langsomt. Bum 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 bum. Jamen det gør du bare det der. Ja, det er helt fint. Analt. Eller aften. Bum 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 bum. Det er fint nok. Glask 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 glask. Vi skal bare videre videre videre. Vi skal vinde det her shit her. Bum. Næst. Og så tager vi lige det her sidste rum her. Bare lige for at se hvad der ellers er. Ja, dø. Dø. Der var ikke noget. Okay. Så var også lige Gøbis hoved. Er det hedder Gøbis? Jeg er i tvivl, nemlig. Fordi det er virkelig, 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 virkelig retarderet navn, nemlig. Det er nemlig derfor. Men jeg tror lige, vi fortsætter igennem her, fordi vi skal lige se, hvad fanden der er her også. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Jamen, du kan bare skide så meget du vil. Altså, det er helt fint. Det gør du bare. Og så kommer du også bare lige og crashe. Ja, det er helt fint. Bum, plask, tårnegl. Yes, helt sikkert. Lock it up. Det kunne ikke være mere lucky. Altså, hvad fuck vil I gøre, seriøst, altså? De kan jo gøre en frightened fucking shite, altså. Bum. Godt klart det der. GG. Det er jo latterligt, det her, jo. Det er så fucking latterligt. Og endnu med mine, hvad hedder det, små undersøtter her, altså, jeg skal lige siges, det er, igen, fuldstændig random for hver af det her. Jeg gør det her. Det er det nemlig. Fordi det er ikke det samme rum, jeg kommer ind imod. Jeg har bare været fucker health. Wow, wow. Okay. Vi går igennem det her også, simpelthen. Vi skal tænke på, for hver gang jeg slår noget ihjel, så får jeg en ny edderkop. Så det er bare mig, der bare bliver ved med at lave noget her. Så det jeg kan ikke være mere fucking syg, altså. Det er sindssygt, hvor heldig jeg er lige nu. Og min edderkop og alle mine spiders og alt det der, ja, det er ikke det samme. Kig ind i webcam, så ser jeg bare på den anden skærm, så har jeg selvfølgelig ikke noget webcam til.
Jeg mangler et sted, kan jeg se. Plus vi skal også lige have et hjerte. Bum, der, godt. Så skal vi ned igen her. Og så skal vi ned igen. Så skal vi lige have fat i det her hjerte. Og så er det bare come fucking wider. Bum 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 bum. Klask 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 klask. Ja ja, I tager bare alt den skade skal have. Yes, sådan der, færdig, bum. Sådan der. Hold kæft, hvor er det fedt. Så går vi lige ind her. Ja, jeg nakker ham der. Ja, det er helt fint. Bum, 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 bum. Klask. Fuck. A. Godt. Bum. Nej, det gør vi ikke. Bum. Bum. Fordi der er ikke noget bedre end rottehullet. Eller rottehovedet. Og fuck, det er virkelig, virkelig mærkeligt at kigge over på den anden skærm. Hvor der faktisk også bare er rødt og blåt. Fordi, men... Til dem, der ikke ved det, så har jeg jo en BenQ-skærm og sådan noget der ved siden af. Og det havde jeg jo ikke før i tiden. Der var det bare sådan, like, nyt rum. Altså, det var ikke det, jeg tænkte. Men det er ikke ligefrem det, hvad skal man sige, det fedeste, fordi det er bare sådan lidt, der kiggede jeg bare op, fordi jeg havde en mit tv-skærm og sådan noget der, og det var sådan lidt virkelig, virkelig mærkeligt. Bad trip, det var ikke fedt. It's not good. Nu har jeg to liv i stedet for. Er den god, den her? Det smasher op. Ja, det tænker jeg vel egentlig, den er. Nu gør vi lige sådan her. Vi har brug for alle de flyver, som vi skal have. Det kunne ikke blive bedre, altså. Bum, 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 bum. Ja, ja, I overlever ikke. Altså, tro mig, I overlever aldrig nogensinde det her shit, altså. Og det er for hver gang, jeg clear et rum, skal I tænke på, så kan jeg bruge min fucking min ting her. Det er altså fedt, da. Så nu skal vi se. Nu går vi igennem den her. Ja, ja, mere nu mere lort. Ja, ja, bogstaveligt talt. Ja, yes, yes. Happy shit, happy shit. Ja, ja, dø, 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 dø. Dø. Kan ikke lige nok den der også? Bum. Hvad udskifter jeg her? Tog nej, den der med, eller den giver mig lucky op, åbenbart. Det skal du se dumt. Bum. Ja, dø. Ja, ja, okay, fint nok. Ja, ja, okay. Rip. I har jo ingen nordisk chance, altså. Okay, der mister jeg til gengæld lige noget liv der. Det ved jeg faktisk ikke, hvordan fanden jeg gjorde. Jeg skal bare have endnu mere liv. Jeg skal bare lige have et endnu mere liv. Endnu mere liv, what the fuck? Jeg skal lige have endnu. Jeg skal lige have endnu et liv. Det var det, jeg mente. Endnu et liv, what the fuck. Godt. Bum. Klask. Bum. Bum. En okay. Explode over for, vi skal lige væk herfra. Men prøv at se alt det lort her, altså de kan jo ikke følge med. De kan jo ikke gøre noget, mand. De er jo fucked, altså. Woo! Okay, det var hurtigt. Det plejer de andre ting nemlig også at gøre, men er det bare det eneste, vi skal... Okay, det var det ikke. Latterligt, altså. Jeg ved, om jeg egentlig godt kan one-shotte stort set alt. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan one-shotte mors hjerte med det her. Men det må vi jo så lige prøve at se dem på. Er der mere? Var det nemlig? Det skal jeg også lige dø. Der er mors hjerte. Nej, det kan det ikke være, er det der? Det tror jeg faktisk ikke, han der. Jo, det er det kraftedeme. What the fuck skete der der? Så jeg, hvor stærkt det gik? Jeg nåede jo sådan set bare at gå ind og nakkede et øje. What the fuck? Holy shit, man. Vi tager op mod himlen. Okay, det var en ny effekt det der. Ellers så plejer man bare at spawn. Men det prøver vi sgu lige. Assassin mod Isaac, når vi når dertil. Nu begynder det nemlig at være rigtig, rigtig svært. Så derfor så er det nok mere op til mine spiders. End jeg faktisk næsten er ved at dø. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange spiders jeg får igennem, hvis jeg bare nakker en.
Det havde jeg ikke noget af. Jo, det havde sgu da. What the fuck? Nej, det der, det er ikke godt. Når vi overhovedet så langt? Når vi overhovedet hertil? Det er spørgsmålet. Okay, det gjorde vi så. Nej, det er lidt. Oh god. Jeg mangler i hvert fald ikke noget, må indrømme. Jeg har det hele. Kan vi lige få fat i ham der? Sådan der. Bum. Klask. Bum. Bum, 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 bum. Altså, hvorfor er det kun ham, der er jeg op imod lige pt? Altså, han er jo bare pisse nem. Især når jeg er sådan her, det er sindssygt. Det var også lige sådan her, sådan der, så vi masser igen. Bum, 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 bum. Det er det samme, jeg er op imod. Hvad fanden sker der? Giv mig noget mere life. Sådan der, to. Yes. Så er vi på den sikre life. Det er bare ikke se, at jeg kan nakke Isaac til gengæld. Men nu må vi prøve at se. Fordi igen, jeg er ekstremt overpowered igen, skal jeg regne med. Men ekstrem og overpowered, det skal man selvfølgelig også passe på med, for man skal i hvert fald ikke undervurdere det. Fordi jeg kan sagtens gå ind og dø. Det kan jeg sagtens. Og især hvis jeg laver sådan en dumhed som det der. Det er fandme dumt. Det er jo kraftigt med light og light. Så nu prøver vi altså lige at gå tilbage igen, for jeg skal lige have det der halve hjerte, der lå heroppe. Fordi det er åbenbart det eneste, der ligger herinde. Bum. Klask. Færdig. Jeg ved ikke helt, om jeg skal prøve at ofre mig selv, bare lige en lille smule, og bare prøve at gå derind en gang. Okay, det kan jeg ikke. Okay, men så fuck det. Og så går vi da bare videre. Det er noget helt sindssygt. Ja, det er fint. Ja, du dør bare. Det er fint. Prøv at se, jeg har 23 nøgler, 23 bomber og 53 guld. Så jeg mangler ikke noget. Så er begge ting. Samme måde. Okay, det er scrap. Det kan jeg sgu lige så godt bare beholde der. Og igen, jeg er overpowered, så jeg kan ikke sige det mere. Jeg gider faktisk ikke engang sige det mere. Hvor er det latterligt. Jeg troede faktisk ikke, at det der det kunne ligge i et rum for sig selv, der. Wow, okay, jeg blev lige mere funky, end jeg faktisk var før. Hvad fanden skete der for det? Er den der med mig, eller hvad? Okay, det er den simpelthen. Jeg har fulgt op, guys. Hvad skete der? Jeg er endnu mere overpowered nu. Vil I se min stats, eller hvad? Holy shit. Jeg går ned. Men fuck nu det, jeg har en masse shit. Bum, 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 bum. De kan ikke gøre en skid, de kan ikke røre mig, de kan ikke noget som helst. De er endnu mere fucked, end de var før i tiden. De er crap, de kan ikke gøre mig noget nu. Altså prøv at se, nu er det Isaacs tur, de er fucked i mit liv. Bum, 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 bum. Ja, jeg er død. Det er nok noget lort. Det er nok noget mere lort. Ja. Det er nok noget lort, der. Nej, guys, jeg er død. Guys, alt det her. Guys, det er noget lort. Hvis I gerne vil ind og prøve den samme, hvad hedder det, banen, som jeg har været ind igennem, så det eneste, I skal gøre, det er bare at finde koden. Den hedder QEMQYP3D. Og så bare gå ind og find det direkte inde på Binding of Isaac, Rebirth, eller Afterbirth, eller hvad fanden det nu er for noget. Hvis du selvfølgelig ikke har DLC'en, så hedder det Rebirth, og hvis det er DLC'en, du har, så hedder det Afterbirth. Så gå ind, spil den bane, som jeg har været ind igennem, og så det, jeg ved faktisk ikke, om du får de samme items. Det tror jeg faktisk, du gør. Jeg tror faktisk, du får nej, det er de samme items. Men udover det, er der ikke andet end at sige tusind tak for den her video her. Og vi ses meget snart i næste episode af noget Binding of Isaac Rebirth. Eller, sorry, det hedder det ikke længere. Det hedder Afterbirth. Fordi det bliver endnu mere vildt. Så det kan ikke bedre til. Så tusind tak for den her video her. Og vi ses meget snart. Og hej.